alle sammen. Jeg har nogle dumme teammates, der står og æder den her. Ja. Ej, altså. Det får intet. Kigger du for... Nej, Milo, lad være med det der. Ja, må vi gerne det her, du har suttet i, når du kigger på det der. Så spiller Bed Wars. Shoot it. Ej. Nej, jeg kan ikke købe noget. Nå, hvad? Jeg mistede alt. Ja, så ærgerligt nok. Har teammates farvel. De er i gang med de okay. Vi skal være klar. Der, de står stadig og mualala. Out the way. Det er 8. Hvad? One iron ingot. 3. Jeg kan huske sidste gang jeg spillede den her map, så stod der bare en sådan her, og så fik han bare alle. Jeg har stadig kun 2. Så nu har jeg 3. Sådan der. Så svært. Og så skal jeg have beef. Sig beef. Ja, det skal være det her. Man kan også godt lide det. Vi må håbe, det er det samme, I to lige har haft, så. Okay.
Hvor har du gjort af? Jeg skylder den lige. Kom, Ida. Hvad kigger du på nu, drengen? Så giver den, skal jeg sige. Ikke kaste dem over min tæller, vel? Jeg passer på dig, Conrad. Hvis du får øje på dig, så bliver du jagtet. Woohoo. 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 Ja. Ikke mere. Han bliver totalt videre. Det bliver totalt videre. Nå. Se. Jeg havde med lige fra 10, 9, 8, 7, 3, 2. Det der 10 minutter. De står og stemmer. Ja, det er minutter, Sofie. Det er sekunder. Okay. Jamen, jeg tror, hun synes, det er skønt, hvis der er en, der gider det. Bare gider det. Ja, nu skal Kaska. Ja, nemlig kun af. Dejligt. Hvor sød. Ja, han er sød. Dejligt. Ja, det er godt. Den er så til at stå, så han giver katten også sådan. Det er skønt for en, der gider. Pas på numsen. Pas på numsen. Det er bare... Sådan 415. Kan du ikke få ham til at stoppe, mor? Ja, se han vil selv lege. Kom bare ned, så kan du kigge. Ja, han laver optaget, det kunne jeg godt se, Mille. Bliv her. Det er sådan nogle fat i selerne. Se, de leger. Så er du godt. Ja, i hvert fald de to gør. Pas nu på. Der kommer nogle flyvende. Milo. Jamen, der skal være lidt plads i arenaen her, siger han. Ellers er det ikke ordentligt action. Det føles op. Ja, Men det gør ikke ondt, de bider på hinanden. Det er bare for sjovt. og pludselig, så piver Milo måske. Ja, jeg skulle til at Men sige. han er også... Er han hård ved, Conrad? Ja, men altså... Jeg synes ikke, Conrad bare frem. Dernede. Det er altid hunden, der begynder at pive. Ej, Han er også en løber. Bliv her. Lige de leger. Nej, de leger. Milo, slå
Skal jeg lige have styret? Jeg skulle til at sige, at jeg skal Nej. Nej. Niels, er du inde på en server, eller hvad? Ja, og jeg er i gang med dræbning. I hvad? I en server. I hvad for en server? Jeg kan ikke læse.